Hej. Så jeg har besluttet at lave en morgen-yoga-video hernede fra Spanien. Og jeg har tænkt, hvilke bedre omgivelser var der, end at tage den her ved poolen med sol og med palmer og med alverdens god vibe, som man kan sige. Så No Stress livsstil er en palette af hele ens liv. Og det at skabe no stress er en nødvendighed, fordi der er ikke særlig meget no stress i den her verden. Måden vi sætter vores morgen på kommer til at diktere resten af vores dag. Og i den forbindelse så finder jeg det enormt vigtigt at starte min morgen med at vække min krop. Og når jeg skal vække min krop, så gør jeg det, fordi at jeg er et hovedmenneske. Så mit hoved får lov til at diktere min dag og køre mig i gear igennem en dag. Og det kan være sådan noget taglægningsplanlægning, hvor det bare kører fra den ene aftale til den anden. Men det er min krop, der fortæller mig, hvornår det er, jeg egentlig skal bremse. For at have kroppen med igennem dagen, så vækker jeg den fra morgenen, og det vil jeg gerne vise, hvordan jeg gør her i den her No Stress video, No Stress morgen video. Fordi jeg egentlig mener, at der er rigtig mange rigtig fede yoga-videoer derude, som viser sådan nogle smooth, smidige mennesker, hvor man kan lave en masse yoga. Men jeg er ligesom de fleste danskere stiv som bræt, og kan overhovedet ikke særlig meget yoga. Men jeg vil gerne vise, hvordan jeg sætter kursen om morgenen for mig, og hvordan jeg gør det med en helt almindelig krop, der egentlig ikke er som sådan yoga-smidig. Og det jeg starter med, det er egentlig, at jeg vækker min krop bare med de øvelser, som føles gode for den. Uden at tænke over egentlig, hvad det skal være, men jeg gør egentlig bare, hvad den såkaldt føler for. Og så går jeg over i nogle yogaøvelser, som jeg kan lide, og så slutter jeg af med at sidde og lige sådan en venlig tanke ud til, at det bliver en fantastisk dag med fede følelser, og hvor jeg formår at holde mig i min no-stress kerne, fordi den her verden egentlig appellerer til noget andet. Ikke? Så følg med, så vil jeg vise dig, hvordan jeg starter min morgen. Normalt ikke i det spanske, som det er nu, med blå himmel og palmer og hele svineriet. Normalt er det bare hjemme i min mørke Vesterbro-lejlighed i min stue. Men nu har jeg fået mulighed for at invitere jer med herud og vise det her. Og så tænker jeg, what a great opportunity. Så følg med, og lad det her være inspiration til, hvordan du kan vække din krop om morgenen, og på den måde have et samarbejde med den igennem hele dagen, hvor du måske kan mærke den lidt bedre, kan lytte lidt mere til den, og måske endda forstå, hvad det er, den siger. Mærk følelsen, når du har gjort det. Den er sanselig og skøn. The things my family did. I am not the voices in my head. I am not the pieces of the brokenness inside. I am light. I am light. I am light. I am light. I am light, I am light. I am light, I am light. I'm not the mistakes that I have made, or any of the things that caused me pain. I am not the pieces of the dream I left behind. I am light. I am light. I am light.
am divinity defined. I am the God on the inside. I am a star, a piece of it all. I am light. Somewhere there's a mother crying in her hands, praying for the son who's fighting in the sand. Somewhere there's a boy who's in a danger zone, fighting to ensure his mother's safe at home. And oh, say, can you see that oh, freedom isn't free? Thank you for doing what you do to make sure we have the right to live the way we choose. Someone had to sacrifice, risk their own to save a life. Thank you for doing what you do, what you do, what you do, what you do. Somewhere there's a father thinking of his child. He couldn't be more proud, but afraid all the while. And somewhere there's a girl who's in a danger zone, fighting to ensure her father's safe at home. And oh, say, can you see that oh, freedom isn't free? We thank you for doing what you do to make sure we have the right to live the way we choose. We thank you for being one of the few who go through what you go through, who walk in your shoes. Someone had to sacrifice, risk their own to save a life. Know that we are praying for you every day. Know that we are waiting, and we are so proud to say thank you for doing what you do to make sure we have the right to live the way we choose. We thank you for being one of the few who go through what you go through. Så det her, det var min morgenyoga, og det er sådan helt standard på morgenen for mig at vågne. Lige mærke mig selv, lige få noget drik, lige komme op på toilet, og så starte den her, inden jeg spiser morgenmad. Hvor jeg virkelig bare strækker min krop igennem, og pointen er at gå i øvelserne, indtil man skal bakke ud. Og man bakker ud, når det er, at man kan mærke, at strækket er så intenst, at det begynder at gøre lidt ondt. Så skal vi ikke fortsætte derfra. Fordi måden, vi gør én ting på, gør vi alting på. Så det her, det er i sig selv også en rigtig, rigtig fed måde at starte dagen på, hvor vi mærker os selv og gør, hvad der føles rigtigt, og bakker ud, når det ikke føles godt. Den i sig selv vil også følge med igennem dagen. Så som du kunne se, så var jeg ikke den mest smidige på den her jord, men det er jo fuldstændig lige meget, fordi det er de færreste af os. Gør, hvad der føles rigtigt for dig. Og det her, det er mit bud på de øvelser, som jeg kan lide at starte min dag med. Og nu håber jeg bare, at det giver dig en masse no stress fremadrettet til dig din dag. Hej med dig.